Vi har om kvindernes kønsorganer og menstruationscyklus og graviditet, og vi vil starte med at redegøre for placeringen og funktionen af de kvindelige kønsorganer under forplantningen. Ægget starter med at blive frigivet i æggestokkene, hvor det bliver ført ud gennem æggeledertragten og ud gennem æggelederne, som fører det hen til livmoderen, hvor ægget kan sætte sig fast, når det bliver befrugtet. For at en befrugtning kan ske, skal en penis have haft sædudløsning i skeden, så sædcellerne kan fragte sig op gennem livmoderhalsen og ud i livmoderhulen. Når sædcellen kommer ind i ægget, er der sket en befrugtning. Nu vil vi så gennemgå menstruationscyklus med fokus på de 4 kønsområder. I hypofysen sendes der et signal til FSH, hvilket får FSH til at stige, og det gør, at æggene modnes, altså at folliklen får dannelsen af østrogen til at stige, som vi kan se her. Og østrogen, det letter adgang til sædceller ved at gøre slim mindre sej. Det giver så en negativ feedback, som giver et lille fald i FSH. Og da østrogenet stadigvæk stiger, kommer der en positiv feedback, som får mængden af LH til at stige. Den store mængde østrogen, LH og FSH forårsager altså æggeløsningen. Når æggeløsning kommer, så sker der en negativ feedback, og det gør, at progesteronen den stiger, og mængden af østrogen og progesteron sender en besked til hypofysen om at holde mængden af LH og FSH nede. Det gør, at der ikke kan modnes flere æg i den her fase, og hvis æggecellen ikke befrugtes, så holder det gule legeme op med at fungere, og det vil så sige, at det går til. Og det fører så til, at mængden af østrogen og progesteron den falder, og det giver så der er ikke nogen negativ feedback, og så starter der en ny cyklus, altså menstruationen den starter igen. Nu vil vi så fortælle om, hvornår i menstruationscyklus en befrugtning kan finde sted, samt hvorfor det fører til udeblivelse af mens. Befrugtningen finder sted 14 dage efter menstruation, fordi der er en follikel, der er færdigudviklet. Efter de 14 dage går der hul på folliklen, og det modne æg bliver frigivet til æggeledertragten. Hvis menstruationen udebliver, så er det fordi ægget er blevet befrugtet og sat sig fast på livmoderen, og så stopper cyklusen. Så vil vi forklare, hvordan p-piller virker som prævention, og så vil vi snakke om nogle fordele og nogle ulemper. P-piller udsender en masse østrogen og gestagen. Gestagen er det samme som progesteron, og den store mængde af østrogen og gestagen giver en negativ feedback, som gør, at der ikke kommer en æggeløsning. Fordelen ved p-piller er, at det er en enkel måde at beskytte sig på, og den er 99% sikker på, at man ikke får en graviditet. Og så ulemperne kan være, at der er større risiko for at kunne få blodprop, og det kan være rigtig nemt at glemme pillen, og så kan det være der kan være en masse hormonforstyrrende stoffer i pillerne også. Og så beskytter p-pillerne heller ikke for kønssygdomme.